Kasper, min sensei. Jeg siger tak for at give mig muligheden for at lave anmeldelser af danske YouTuber. Jeg vil benytte mig af det svære, du har givet mig, eller Tanso Sort, for at finde og anmelde de danske YouTuber. Dem, som har potentiale. Dem, som kan blive bedre end det, de var før. Jeg vil ikke skuffe dig, min mester. Jo, allesammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lave en anmeldelse af YouTuber. Og hertil, det vil jeg sige tak til Gaming med Kasper for at give mig muligheden for at lave den her anmeldelse her. Og hvis I ikke har set de tidligere anmeldelser af YouTuber, så kommer der en link ned i beskrivelsen, hvor I kan tjekke det ud. Og så har MesterElite.dk også lavet nogle forskellige anmeldelser af YouTuber, som jeg også synes, I burde tjekke ud. Og hvis I ikke ved, hvem jeg er, jamen, så er jeg Hamon. Jeg hedder Kommentatorboy på YouTube. Jeg laver nogle forskellige videoer, lige fra vlogs til gameplay til shoutout-videoer og nogle andre sådan mærkelige videoer også. Men det er mest for sjovt, og hvis I har lyst til at se dem, så kommer der link ned i beskrivelsen til det. Derefter, så lad os starte med at lave anmeldelser af YouTubere. Den første anmeldelse, jeg vil lave, det er KeyGames.dk, hvor at han laver primært Minecraft-videoer. Og hvis I er til sådan noget, så burde I tjekke det ud i hvert fald. Hertil, der er det, at han gør det interessant ved, at han gør det lidt mere skuespilleragtigt. Og det synes jeg er mega fedt, for eksempel i Minecraft episode 3, hvor han lige pludselig sover, og så er det, at lige pludselig så vågner han, så kommer der en rengøringsdame, og så tænker han, wow, hvad skete der-agtigt. Og det synes jeg er mega fedt, sådan lidt med skuespil, og det trænger jeg mere til faktisk, i de danske Minecraft community. Det ville være mega fedt, hvis der var nogen, der ligesom slog sig sammen og så sagde, nu skal vi ud på et eventyr, vi skal drage ud på livets vej, for I har kun én enkelt mål, eller noget i den stil. Det ved jeg ikke, men i hvert fald, det ville være fedt at se, at I lavede lidt mere, noget lidt mere eventyrligt med noget at spille Minecraft Let's Play. Men i hvert fald så synes jeg faktisk, at de er mega interessante, de er ret sjove at se. Det er lidt ligesom Robin Kai, som jeg sagde før. Og en ting, du kunne gøre faktisk for at blive bedre, det er måske at putte sådan meget stille og roligt musik. Ligesom i din intro faktisk. Det var en ret fedt intro, du havde lavet der. Og dertil, så var det, at hvis du havde i sidste video, skete der lige noget sådan meget dramatisk, eller noget action eller noget, og så lige cut den i videoen, og så bagefter uploade en ny video. Fordi på den måde, så kan det være, der kommer sådan lidt med cliffhanger, som det hedder, hvor at den person, altså seerne, de tænker, wow, nu skal jeg lige se næste afsnit. Det vil være mega fedt sådan noget. Og det tror jeg faktisk, at det vil hjælpe på seerne. Tror jeg i hvert fald. Det håber jeg i hvert fald, det vil hjælpe i hvert fald. Så, yes, videre til den næste. Den næste YouTube-kanal, jeg vil anmelde, det er Bøllemisserne, hvor at de laver lidt ligesom Morten Mønster og nogle andre YouTubere filmvideoer, små korte film, og det er ret fedt at se faktisk, det er underholdende. Hertil der, de har for eksempel lavet Sange i virkeligheden-videoen. Det synes jeg er mega fedt faktisk. Scriptet, filmet, godt, kvaliteten er god, lydkvaliteten er god, alt er godt. Men for at I skal ligesom blive mere unikke i det, så trænger I til noget nyt. Og hertil der har jeg nogle idéer, som måske kan hjælpe jer med det. En ting, det er, at I lavede måske en serie, som hed Hvad nu hvis? Altså, hvad vil I gøre i forskellige situationer? For eksempel, hvad vil I gøre, hvis der kom en hot dame hen imod jer og sagde what up, eller et eller andet, og så står I der yeah, check that lady ud, sexy lady, eller noget i den stil. I hvert fald, det vil være sjovt at se, hvordan I vil reagere på forskellige situationer. Det tror jeg vil være sjovt at se. Så igen, god lyd. Jeg synes, I burde blive endelig ved med det, og hvis I er interesseret i sådan nogle film, videoer eller sådan noget der, så du tjek linket ned i beskrivelsen ud. Tjek deres kanal ud. Det er mega fedt. Thumbs up herfra. Hertil kommer den sidste. Den sidste anmeldelse, jeg vil lave, det er Life of Casey-kanalen, hvor hun forklarer omkring sit liv, og hun laver vlog-type videoer, hvor hun snakker omkring sin depression, sit barn, sit liv, sit problematikker generelt. Og det synes jeg faktisk er meget modigt, at du gør det, og det kan jeg kun sige respekt for, at du gør. Og hvis der er folk, der er interesseret i at se det, så burde de tjekke linket ned i beskrivelsen ud. Så det, jeg synes, du burde gøre, det er, at lyden er fin nok og sådan noget der, men hvis du, jeg har nogle forslag i hvert fald, som måske kan hjælpe dig med at blive mere set. Det er at lave nogle lidt mere læringsvideoer, jeg ved ikke, undervisningsvideoer, hvor du forklarer de ting, man burde gøre, hvis man stod i samme situation som dig. Lav en liste over dem. Hvad skal man gøre, hvis man er depressiv? Hvad skal man gøre, hvis man ikke kan komme ud på arbejdsmarkedet? Hvad skal man gøre? Har du nogle tips? Har du selv nogle tips til folk, som står i samme situation som dig? Og det synes jeg, du burde lave. En anden ting, du burde gøre, det er måske også at beskrive dit liv sådan mere. Hvad synes du, der er fedt? Hvem er du egentlig? Altså, hvad for nogle ting, synes du, der er sjovt? Hvad for nogle ting, synes du, der er irriterende? Og sådan noget der. Så man ligesom får lidt mere at vide omkring, hvem du er sådan i en video-agtigt.
i stedet for. Det var, jeg synes i hvert fald introvideoen, den er mega fed, hvor at du ligesom klipper forskellige ting sammen. I hvert fald, jeg synes også, det var interessant at høre omkring, hvad for nogle holdninger du har, hvad for nogle ting er det, du tænker på, hvad for nogle drømme har du og sådan noget. Det synes jeg er mega fedt at høre om. Så det håber jeg i hvert fald, at det hjælper. Men ellers så lyden og kameraet og sådan noget, det er fint nok, fordi det er jo bare en vlogvideo. Og så længe du har lyst til at lave dem, så burde du endelig blive ved med at lave dem. Det var det for den her gang. Jeg håber, I er glade for at se de her videoer her, og jeg håber, I har lært noget af dem, og jeg håber, I kan bruge dem til noget. Og jeg håber, at folk vil tjekke mere på jeres kanal ud. Så jeg vil gerne sige tak til Kasper for at give mig denne mulighed for at blive bedre til at lave anmeldelser af YouTubere.